Hey, mit navn er Paul DC. Jeg er medejer af Run for Cover. Og du kender mig måske, hvis du nogensinde var i vores Aarhus butik, dengang den eksisterede. Der stod jeg nemlig der og betjente kunder. Og en af de ting, jeg savner fra den gang, og som også mange af vores webkunder siger, de savner fra den gang, det var det der med, at jeg kunne lige anbefale en eller anden plade, man kom ind, og hvad fanden skal man lige købe og sådan noget. Så derfor så tænkte vi, måske man skulle lave sådan en lille videoanbefaling en gang imellem, og lige anbefale en eller anden vinyl til jer. Jeg bad derfor folkene i København om at sende mig en kasse over til det mørke Jylland, hvor jeg sidder og gemmer mig og laver alt muligt andet spændende i kulisserne i Run for Cover. Og så fik jeg en idé. Jeg har fået den her kasse med vinyler. Hvorfor ikke lave en julekalender, hvor jeg anbefaler en vinyl hver dag? Så er der måske lidt guf til ønskesedlen, eller måske lærer man bare om noget hiphop, eller måske udstiller jeg min manglende viden om hiphop. Det vil så vise sig. Men det, der hvor det bliver sjovt, det er, jeg ved ikke, hvad der er i den her kasse med vinyler. Så måske vi bare skal finde ud af det sammen. Og så kan jeg forhåbentlig sige et eller andet intelligent om dem, ellers så kan jeg ikke. Det ser vi på. Skal vi ikke grave ned i kassen og se 1. december, hvad gemmer der sig? Jeg graver. Hold nu kæft. Hvis den her ikke står i din samling allerede, så skal du og jeg lige have en alvorssnak. Det er jo 36 Chambers Into the Wu-Tang, debutalbummet fra Wu-Tang Clan. Ja, så tænker du måske, okay, det tænker jeg i hvert fald. Det var lidt nemt, ikke? Den kender vi alle sammen, det er en klassiker, den skal man kende. Hvis man nu ikke gør, så kan man jo meget kort sige, det var her det hele startede. Produceret af RZA, Method Man, Ghostface Killah, Inspector Deck, Jesser, RZA, hele banden, ikke? Jeg kan dem godt, men lad os nu ikke teste mig alt for meget. Skid nu være med det. Det jeg vil sige, der er faktisk noget spændende at sige om den her. Den er udgivet af Music on Vinyl, som er vores gode venner. Det Music on Vinyl gør rigtig meget. Det er det der med at tage en gammel klassiker og trykke den op i super fed kvalitet i de her 180 grams vinyl. Især noget, der ikke har været til at få fat i, og det har den her plade ikke. Det der er lidt vildt, det har de så gjort i et par år, og nu er de holdt op med det, og har faktisk mistet rettighederne til at udgive den her vinyl. Det vil sige, de 35 eksemplarer, vi lige har fået på lager, det er de aller sidste 35 eksemplarer, Music on Vinyl har af det her album. Det vil sige, derefter bliver det ikke tilgængeligt i den her version. Så går rettighederne tilbage til Sony. Hvis jeg kender dem ret, så kommer der måske til at ske noget. Hvis jeg kender major labels ret generelt, så kommer der måske alligevel lige et re-release, som koster op boksen. Det gør den her ikke. Så der er alle mulige gode grunde til, hvorfor den her skal stå i din pladesamling. Det var dagens vinyl-anbefaling for 1. december. Glædelig jul.